Dagfyr. Jeg vil fortælle om, hvordan man bøjer regelmæssige verber i nutid på fransk. Verber efter første bøjning ender i infinitiv, altså at-form på er. Når man vil bøje disse verber, fjerner man infinitiv-endelsen, altså er, så man har stammen af verbet. Derefter tilføjer man præsensendelserne. Endelsen i første person singularis er e, endelsen i anden person singularis er es, endelsen i tredje person singularis er e. Endelsen i første person pluralis er ons, endelsen i anden person pluralis er ez, endelsen i tredje person pluralis er ent, og den skal ikke udtales. Man skal lære endelserne, så man kan dem uden ad.